Alberte, og jeg er medstifter af Teater Rå. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan vi plejer at ordne alt det praktiske, når vi er i gang med en produktion. Noget af det første, vi gør, er at uddelegere roller og aftale, hvem der har hvilke ansvarsområder. Hvem der står for PR, hvem der står for budget, hvem der står for at søge funde og alle de ting. For det kan være en meget god idé, at man fra starten af har uddelegeret roller, så man ved, hvem der har ansvaret. Så man sørger for at få overholdt deadlines, og det er bare rart, at der er en, der har styr på det. Så kan man altid holde møder og fortælle lidt om, hvad der sker inden for de forskellige områder, eller hjælpe hinanden, men det er meget rart, at der er en, der står for det, for de enkelte områder. Så er det en god idé fra starten af, processen at begynde at tænke på fonde, overveje, om man vil søge nogle penge, og i så fald finde ud af, hvilke fonde man kan søge, og hvor mange penge det er muligt at søge. Fordi det er bare en meget god idé fra starten af, at vide, hvad mulighederne er inden for det. Så er det en god idé at lægge et budget. Og huske alle de ting, der er vigtige at med i budget. Vi har for eksempel med vores seneste forestilling Smadreland, har vi en kæmpe scenografi, som kræver 2 varevogne for at transportere den frem og tilbage. Så det var ret vigtigt, at vi i vores budget har med at leje af varevogne til at køre det frem og tilbage, og benzin og alle de udgifter, der er i forbindelse med det. Og husk at tage højde for, hvis man skal leje teknik eller alle de ting, der er. Fordi det vil være så ærgerligt, hvis man har lagt et forkert budget, og man pludselig står og mangler penge eller går i minus. Så det er en god idé løbende at holde sig opdateret i forbindelse med bonger, og hvor mange penge man har brugt, og hvor meget man har tilbage, og hvad der er realistisk. Så hellere have for mange penge end for lidt. Ja, for det fandt mig ærgerligt at løbe tør for penge. Så er det en god idé at spørge om hjælp, hvis man er i tvivl om noget. I tvivl om, hvordan man skal søge, eller søge penge fra fonde, eller hvem man skal kontakte, eller sådan forskellige ting. Man skal endelig bare spørge om hjælp, for folk er simpelthen så søde til at hjælpe. Og der er intet galt i at spørge om hjælp. Det er kun forståeligt, når man er ny i det hele, at man lige skal finde ud af, hvordan de forskellige ting fungerer. Og folk er så søde til at hjælpe. Så hellere spørg en gang for meget, end en gang for lidt. Og så gør brug af dit netværk. Hvis du har noget, der giver mening i forhold til jeres produktion, så ræk hånden ud. Det er altid dejligt at være flere om det. Ja, så afsnittets gode råd er... Afsnittets gode råd. Uddelegering af roller. Sørg for, at man hver især har et ansvarsområde, så det ikke bliver... Løb op i hat og briller.